Torvet Vandkunsten var et ydmygt kvarter, der har været loppetorv og lignende. Centralt på torvet ligger i dag springvandet Vandkunsten, men det er dette springvand, som har navn efter torvet og ikke omvendt. Hernede ligger også noget af det ældste bebyggelse, man har i København, og det er også hernede, at den berygtede prostituerede Støvlet Katrine boede. Helt op til 1910 boede 25% af byens prostituerede i København her i området. Hele området vest for Vandkunsten har haft øgenavnet Pisranden, efter den stank, som har været i gaderne. Saniteringsmulighederne i datidens København var ikke eksisterende, og med alle de beværtninger, værtshuse og bryggerier, som lå i området, gik folk ud på gaden for at lade vandet. Dette medførte naturligvis en indædt stank, som hele området derfor blev opkaldt efter. Foran jer, i det blå hus, boede som sagt den berygtede Støvlet Katrine, eller som rigtighed Anne Katrine Benthagen. Historien går på, at da prinsen af Braunschweig-Bevern havde været i København, der havde han i 1745 fået en datter uden for ægteskabet med en københavnsk støvlesyerske. Og denne datter, det var så Støvlet Katrine. Katrines moder ernærede sig ved at forfærdige støvletter, som datteren var behjælpelig med at udbringe til kunderne. Der er hendes tilnavn Støvlet Katrine. Hun synes tidligere at være blevet prostitueret og blev i perioder holdt af den engelske gesandt. I 1767 møder hun kong Christian den 7., som hurtigt begyndte at holde meget af den store, noget manhaftige dame, og det var også i dette år, hun fik bolig her på Vandkunsten. Herfra tog kongen og Støvlet Katrine på deres natteture rundt om i København, på trods af majestæten var en gift mand. I året 1770 i Hamburg sidder nu Katrine og skriver. Hamburg 1770. Kæreste Christian, jeg skriver dette uden de store forventninger til, at mit ydmyge brev nogensinde vil nå dig. Men skulle heldet alligevel stå mig bi, så vil det gøre mig så inderligt lykkelig. Min allerkæreste Christian, hvor er der dog meget, jeg gerne vil fortælle dig, og lige så meget vi aldrig nåede at fortælle sammen om. Det er svært, hvor jeg skal ende og hvor jeg skal begynde, så du må have mig undskyld, hvis følelserne tager magten. Men du står for mig som noget ganske særligt, og jeg er nu helt bevidst om, at det aldrig kunne have været dig, der havde taget beslutningen om at få mig deporteret her til Tyskland. Der må altså have været andre kræfter bag denne beslutning, men du skal vide, at jeg klarer mig på trods af savnet. Jeg er nu også klar over, at vores dage sammen kun vil eksistere i minderne. Men du skal vide, at økonomisk så klarer jeg mig godt, takket være dig. Jeg vil hvert år få udbetalt 500 rigsdaler, og dem skulle jeg da nok kunne leve af. Jeg har også tænkt mig at få mig en ægtemand, og har allerede en advokat som en mulig mand til posten. Hvor er det dog utroligt, så forskelligt livet kan gå, selv for to, som havde så uendelig meget til fælles. Du var min bedste ven, min elsker og min trofaste støtte. Aldrig har jeg grinet så meget og så inderligt som sammen med dig. Vi forstod virkelig at gøre dagene og ikke mindst nætterne til en fest sammen. Kan du huske alle de gange, hvor vi besøgte værtshuset på hjørnet af Gåsegade? Ja, eller alle de andre værtshus for den sags skyld. Og hvor sjovt vi havde det med at slå ølkrus ud af hænderne på stodderne. Eller de gange, hvor vi fra min lejlighed sang tarvelige sange ud over hele torvet, så folk kiggede forbavset og undrende op. Ej heller at forglemme alle de gange, vi besøgte byens mange bordeller og tævede luderne. Og ikke mindst hvor meget morskab det bragte os, når vi på vejen hjem mod Vandkunsten smadrede alle byens gadelamper. Det var ren fryd at se byen blive mørklagt, gade efter gade, og ikke mindst at se de tåbelige vægtere og deres indædte kamp for at finde de skyldige. Vi var heldigvis både klogere og hurtigere end dem, så det lykkedes ikke så tit, at de fik fat i os. Dog husker jeg tydeligt den nat, hvor det alligevel lykkedes dem at få fat i kraven på dig, kære Christian. Hvor fik du dog mange klø. Godt at du til sidst åbnede jakken og viste dem, hvem de havde med at gøre. Så skal jeg da nok love for, at de fik sat ansigtet i andre folder og fik hivet dig hurtigt op af rendestenen med undskyldende ord. Men ja, endnu mere morsomt står det så for mig, at de på stationen ville skrive rapport om episoden. Det kostede dem jobbet, for det var da utænkeligt, at Danmarks Christian,
den enevældige monark kunne have fundet på den slags. Ak ja, hvor har vi dog sammen haft mange lykkelige timer, og især nætter. Men Christian, jeg har efter min ankomst hernede tit haft dig i tankerne, og tænkt på, hvordan det nu skal gå der fremover. Du har det jo til tider svært ved at tage dine egne beslutninger, men du må love mig at lytte til dig selv og stole på din indre stemme. Der er mange rundt om dig på hoffet, som ikke ved dig dit bedste. Se bare, hvordan det gik os to, og hvordan det lykkedes dem at få mig anbragt her. Ja, jeg tænker jo ikke kun på konen, din unge kone, men også på alle de andre ansatte omkring dig. Jeg vil her råde dig til at lytte godt til grev Frederik Konrad, og tage ham tættere til dig, og benytte ham mere som din rådgiver. Du har så uendelig mange beslutninger, du skal tage, kære Christian, så det er vigtigt, du får hjælp. Men lige så vigtigt er det, at det er de rette personer, der hjælper dig med dette. Du skal vide, at du altid vil kunne finde støtte og forståelse hos mig. Og jeg har en indre tro på, at du vil gøre det godt og gøre hele Danmark stolt af dig. Med de allerkærligste og velmenende ord, Katrine. Støvlet Katrine skriver i afslutningen af brevet nogle af sine bange anelser ned til kong Christian den 7. Hun udtrykker i brevet, hvordan Christian skal vare sig for, hvem han vælger som sine rådgivere, og opfordrer ham til at stå mere ved sine egne beslutninger. Men hvordan gik det, kong Christian den 7? Du skal, når vi kommer hjem til skolen, finde ud af, hvordan det gik ham, hvem han tog som rådgiver. Begyndte han at lytte mere til sig selv og sin egen overbevisning. I skal, inden vi går videre her fra torvet, tage nogle billeder, som skal benyttes til at lægge på den optagelse, I lige har hørt. I kan tage billeder af pladsen, det blå hus, og når vi kommer hjem, kan billeder af kong Christian og Støvlet Katrine findes på nettet.